og velkommen til Bamse for mig. I dag, eller mit navn er Arnold Fødselsnapper Dingo Bingo. Og det er lige ud af Kattebakken. Og det siger jeg måske tit. Men det er fordi, at min kat, den hedder Kattebak. Fordi den ikke kan skide i. I dag har vi besøg af Holger den Stumme. Kom frem, Holger. Holger, kan du snakke? Hvorfor kan du ikke snakke? Holger! Okay, Holger. Vi har simpelthen et teknisk problem her. Vi har fået besøg af en stum nør fra Helsingør. Og Holger den Stumme er han simpelthen. Holger, hvorfor kan du ikke snakke? Okay. Kære! Hvorfor har du inviteret en stum nør? Holger, vil du gå? Du går? Så er der reklamer. Vi er tilbage om det. Kender I det? Jeg slager vildt sur på jer. Men nu findes kortholdende. Kom ud, du skal lave din jackshot! Kom nu, lave din jackshot! Hej og velkommen tilbage. Vi havde et lille teknisk problem. Anders fra specialklassen der, Kjeld, var simpelthen dum at invitere Holger den Stumme. Men nu har vi fået besøg af en vaskeægte viking. Kom bare ind, Thor Bendiksen. Hej for med dig. Hej for mig. Jeg hører, at du har været rundt i de forskellige lande. Hej, jeg tror det er bare dejligt. Var det ja eller nej? Det var jeg. Okay. Men hvad er dit største ønske? Der er for mig, der var det min nat. Okay, det var alt for i dag. Vi slutter lige af med totalt god performance her. Kommer Holger den Dumme med